spise. Jeg misforstår mig bare, hvis de gerne vil. Det er lige som jeg har det med John Price. Men jeg tager ikke lægge med ved skinnet til. Hun står og vifter med et halsbånd. Bæv, så er det ud at gå tur. Men bæv, han er ikke disponibel. Han vil meget, meget hellere have en lur. Så kan han ligge der og drømme sig tilbage til krøllejern og esprit, det valgte mig. Det var den gang, man var permanent død og gik på wonderbar, hvis man måtte for far, som var her og frisør med hår til følge, fik en første pris allerede da han var 17 år. Men så røg han på røven i en bølge en dag, da han passerede Christiansborg. Spise. Jeg misforstår mig bare, hvis de gerne vil. Det er lige som jeg har det med John Price. Men jeg tør ikke lægge med ved skinnet til. Jeg tør ikke lægge.